altså, vi havde internt nogle problemer jo. Der var to hold, som ikke rigtig fungerede. Altså, jeg tror faktisk, det var en del af noget til at starte med. Hvor jeg så gerne ville løse det. I stedet for at ja, skulle smide et andet hold. Men altså, vi er stadig gode venner med Hu. Hu'en er talent. Han er på prøve. Jeg tænker, altså, til Bello i hvert fald. Altså, så tror jeg godt, at vi har testet ham rimelig godt igennem. Altså indtil videre, så har han vist rigtig godt spil. Han er jo løkkeren på holdet, så han skal bare ud og flække. Jeg tager det hjem lige sådan en gang 6. Bare har. Jeg er jo lige bad først. Jeg håber, jeg lige du carrier. Så vi er lige på. Det skal vi lade. Hvor er griner en af os begynder? De er fucking dårligt. Så spænder vi over på. Den cash. Det kan gå begge øjder. Det håber vi. Det håber vi til på et tæt kamp. Han kommer bagfra. En trækkassen og en hotspot. Jeg kom op til 14. Jeg kom derover. Hvem fanden var det, jeg kom over? Kom ikke over mig. Anton var pæs. Nej, det var bare Anton, jeg nåede over til sidst. Det er lige så til for mig. Vi er heller ikke på HLTV, jo. I ved, vi er bedst på HLTV. Det gør det jo. Du har god rating til det. Du har syg rating i går, du. Det er kommet syv. Jeg tror, det gør hurtigt gangene. Jeg flasher hurtigt lang, Anton, også her. Kom. Skidt, vi lover. Men hvis vi kan vinde lagen alligevel, så er det jo lige fint nok at lige få et wake-up call. Ja, det må man sige lige. I har fået et par lussinger der. Skal det bare lukkes? Nå, vi fandme var dårligt. Kæft, vi spillede dårligt. Ja. Tesen var fint nok. Ja, Tesen? Ja. Spillede fint på T. Fik ikke en eneste C-tur? Fik ikke en eneste C-tur. Kollapser vi. Jeg tror, vi bliver alt for bange for dem, og så begynder vi at okere alt for meget. Ja. Det er ikke fordi, de spillede dårligt jo. Det er ikke fordi, de var dårlige. En kombination af, at de spillede måske de spillede deres livskamp, og vi spillede vores livs dårligste kamp. Så. Ja, jeg startede selv dårligt. Jeg tre valgte med 0-8. Kom heldigvis tilbage, og så var der nogle andre, der kollapsede på CT. Så, ja, så taber vi. Er det ellers godt at spille sammen med alle? Det er helt fint at spille med alle. Kom nu! Sygt, drenge, mand! Hvad er du bag den der kasse, ikke? Og så tænker jeg... Nå, vi er også siddende. Du står ikke bag den der kasse, det er ikke. Jeg prøvede at larme, at jeg gik væk, så vi mister jeg bare tilbage. Og så bliver du det eneste hot skole. Er det mister, der har lært dig det der? Det gik fint. Det gik fint. Lidt for meget forvirring i kampen. Ja. Jeg tror, jeg sidder for mange runder på det.
Jeg har heller ikke rigtig spillet Nuke. Jeg har faktisk ikke været så stærk på Nuke. Så det er faktisk en fornedre, hvor vi kommer ud på Nuke. Ja. Men ja, det er nok det bedste, hvad vi kan lukke ned på. Jeg tænkte, jeg har to i ryggen her. Så vi er tilfredse. Nej! Nej! Woo! Yeah! Man! Yep! Fuck, jeg er kongen, man! Jeg kan ikke sige andet, når du er nem. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light. Fuck, man. Det var seriøst dejligt lige at vente i landet. Du er det bare os! Du er det bare os! Du er helt rigtig, det mener jeg. Held.